Jeg synes, det mest interessante ved forskningsarbejdet, det er sådan set hele den proces, der er i, at man går ud i virkeligheden og ser nogle problemer. Og så design et eksperiment, og så til sidst få nogle data ud, som måske kan svare på det her spørgsmål. Prøv at finde ud af, hvad den bedste måde er at undersøge på, om de holder stik eller ej. We're looking at a problem, which nobody has ever looked at before. Jamen, jeg fik en mail i min inbox. Jeg skulle vundet prisen, og så blev jeg bare helt vildt glad og bæret og også lidt stolt. Receiving such a prize is a great boost to the visibility of my research and also a boost in my own confidence. Der er nogle andre, der anerkender den forskning, jeg har lavet, og nu siger det vigtigt. I called my partner first off, and I was like, holy shit, babe, we did it.